Det må I sgu da også være efterhånden. Ja, lidt. Mathilde, hvis han så begynder at køre stærkt, så kigger du lige herom, ikke? Det går vildt for sig. Fedt. Var det lidt sving, der kom nu, når der lå vand i? Det ved jeg sgu ikke, om det gør. Nu snakker han om ham, jeg var ude med før. Det kan godt ske, det ikke var her. Men jeg tror faktisk, vi er forbi det. Var det ikke det, vi ikke måtte? Nå, men jeg kører jo stille og roligt. Nå, okay. Jeg vil tage motorbremse, for jeg har simpelthen ikke, mere bremser. Det er hver gang jeg skal ud med dig over i Odense, der skete der også et andet. Kan du ikke huske det? Jo, det er rigtigt. Der gik den på et eller andet nødprogram. Det er rigtigt. Jeg har en dårlig indflydelse på din bil. Det skulle man tro. Så næste gang du ser mig, så kører for væk. Det er lige præcis, du skal sætte mig med ud. Ikke ham igen. Nej.